Hej, jeg hedder Sanina Kjøstein. Jeg arbejder med ledelse af selvledende medarbejdere og selvledelse i praksis. Altså, hvad er det for nogle praksisfaktorer, ledere og medarbejdere har brug for i forhold til deres selvledelse? Lige nu vil jeg lige fortælle dig om et af de billeder, jeg bruger, når jeg skal snakke om selvledelse og samskabelse og ledelse af selvledende medarbejdere. Fordi jeg tænker i virkeligheden, altså man kan jo bruge mange forskellige billeder. Nogle bruger boldspilsanalogier. Jeg er særlig optaget af det her med den selvledende medarbejder som piloten på en tur, hvor at vedkommende i virkeligheden har brug for at have nogle gode, nogle høje faglige standarder af spidskompetens i sit arbejde, arbejder koncentreret i sit faglige perspektiv, og at vedkommende både selvfølgelig er i kommunikation med andre, men i virkeligheden også er meget ensom i sin opgave. Men ikke ensom på den måde, at andre er ligegyldige, fordi det, der er rigtig vigtigt, er, at piloten holder sig orienteret om, hvem der ellers er i luften omkring vedkommende, og også er i dialog med dig som leder i kontroltårnet. Og at netop det at se lederen, eller tænke lederen, eller nogle af de udfordringer, ledere har af selvledende medarbejdere, kan godt sammenlignes med det, som flyvelederne har, når de er i kontroltårnet, det her med, at de selvledende medarbejdere jo er ude i opgaven og oplever og ser tingene, men flyvelederen skal ud fra det, som han kan se på sin radarskærm, og det, han hører piloten siger, danne sig sin egen mening om, hvad det er, der foregår. Og det er jo faktisk noget af det, der er ret svært for både ledere af selvledende medarbejdere, jo der er sikkert også for flyvelederen, det her med, hvordan er det egentlig, jeg skal forstå og fortolke det, jeg hører i forhold til det, jeg ser. Og også mit eget perspektiv, altså at det ikke kun er den enkelte medarbejders ønsker, der er de vigtige, men at jeg har en helhed, som jeg skal tage hensyn til, og et overordnet formål, som er anderledes end det, som piloten har i sit perspektiv. Og den sidste del, det er jo så det her omkring fællesskabet, at hvis medarbejderen ikke er opmærksom på, at det faktisk er et fællesskab, vedkommende indgår i, og at du som leder også tager ejerskab af fællesskabets mening og retning, så er det jo, at det virkelig bliver soloflyvninger. Og det er jo ikke særlig heldigt, når det nu er en hel organisation, man skal indgå i, og som er rigtig vigtigt at lave videndeling og udvikling omkring. Så det her med, at man på den ene side præsterer individuelt, selvfølgelig også i samarbejde og sammenhæng med andre, men at man indgår i et team, og at man samtidig er en del af en større helhed, hvor at du som leder er den, der skaber retningen og meningen og tager ejerskab både af den individuelle selvledelsesrum med de 5 delerroller. Det er med, at man skal være fagprofessionel, altså man har et fag eller en faglig funktion i det, man er ansat til. At man skal være en dygtig ansat og kollega. At man skal være dygtig til at forstå, at man skal lede sig selv i hverdagen. Altså jeg skal både være opmærksom på mine faglige opgaver og den faglige løsning. Jeg skal ikke kun løse det mit eget, hvordan jeg selv har løst det, men også hvad der er efterspurgt. Og også huske de andre delroller i min ledelse af mig selv. Jeg skal huske at lave innovation og udvikling, og jeg skal også huske at være min egen gode personalleder og huske fællesskabet. Jeg skal både huske mig selv og huske fællesskabet, huske mine ledere og lave følgeskab. Det er i virkeligheden rigtig vigtigt at forstå og italesætte de her vilkår, men også de her muligheder, der er i at lede selvledende medarbejder på den her måde. Det kunne være, jeg skulle tage noget luft her. Talte jeg bare for meget. Men det var egentlig blot for at fortælle dig om mit billede af piloter, kontroltårnet og combat teamet, hvad jeg havde gang i der. Jeg synes, selvom det for nogen ikke giver mening, så giver det god mening for mig. Og der findes selvfølgelig også mange andre meningsfulde billeder eller omkring det her. Jeg kender en, der bruger akvariet som billede, som har meget sjov med at bruge akvariet som billede. Jeg kender også nogen, der arbejder med instrumentering og det at spille en særlig melodi sammen som billede på selvledelse og samskabelse. Så er der Energi Midt, de bruger særligt boldspil. Og det at spille boldspillets analogier i, når de taler selvledelse og samskabelse. Der er mange forskellige muligheder i hvert fald. Tak skal du have. Hvis du har lyst til at se mere, eller lære mere om ledelse og selvledelse,
så er der mulighed både på nyhedsbrevet, og i nyhedsbrevet er der faktisk også link til et gratis kort 4-moduls kursus omkring ledelse og selvledende medarbejdere. Rigtig god fornøjelse. Hej!